Pharmakon IT. Det der er en guide til tofaktor godkendelse via sms. Man tilføjer et mobilnummer, som giver mulighed for at kunne logge på med en sms. Du skal bruge Chrome Incognito-vindue eller i Edge en private vindue, som man kan finde ved at trykke på de 3 prikker oppe i højre hjørne og vælge tredje øverst eller bruge genvejen Ctrl-Shift-N. Gå på Office.com. Log på oppe i højre hjørne. Indtast e-mail. Næste. Indtast kode. Log på. Yderligere oplysninger krævet. Tryk næste. I denne guide skal jeg ikke bruge Microsoft Authenticator, så jeg vil konfigurere en anden metode nede i venstre hjørne. Vælg telefon. Bekræft. Modtag en kode skal den stå i. Vælg landekode. Danmark, hvis du bor i Danmark. Indtast mobilnummer og følg med på skærmen på venstre side. Så vil den sende en sms med en kode. Den kode er selvfølgelig unik til mig, så jeg skal skrive den kode I får, og næste. Og næste. Og udfør. Og nej. Du har nu sat tofaktorgodkendelse op via sms.